prisen blev uddelt i aftes. Ja. Og vinderen af årets bedste danske film er Under Sandet. Ja. Nu skal jeg like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Ja. Det er jo dilemma, vi også kan stille op nu. Altså, hvad er vores første følelse? Det er måske had og frygt og lysten til at give tilbage. Samtidig med, at der er jo en masse... Men det var også andre film, der trak priser til Bodilprisen. Mille Hoffmeier Lefeldt vandt i kategorien bedste kvindelige hovedrolle. Og det får filmen lang historiekort. Ja. Jeg er så glad. Jeg er så glad. Jeg er overvældende glad. Jeg glemte også at tage... Ja. Når du bliver glad, er det så også fordi, at et eller andet sted gælder selvtillid. Der er nogen, der har sat pris på det, du har lavet. Ja, altså... Ja, sgu. Det er en stor anerkendelse af et stykke arbejde, man har lavet. Ja. Og altså, mere dygtige mennesker, som altså, man er stolt af, så det er ikke rigtig sgu en anerkendelse. Det er en dejlig anerkendelse. Flere nyheder om et øjeblik. Det er så kold, at den sted, vi skal gå over i stud. Her ser vi Aalborg Kastrup, der er i hvert fald lidt regn på linsen. Aarhus, der er der altså også lidt regn i området, i hvert fald Roskilde, det ligger. Så det sender altså det her nedbør op over Storbritannien, Falster, Østjylland og Nordjylland, mens det ser